test af Jacobsen M-hætte. Da min gamle M-hætte har givet op, tog jeg chancen og købte en forholdsvis billig Jacobsen M-hætte til ca. 2500 kroner. Grunden til, at jeg valgte den, var, at den havde en forholdsvis stor ydeevne, og man kunne afmontere motoren, hvis man købte et ekstra kasse. Det er den, vi ser herover. Men jeg valgte lige at starte med at køre en test på den, om luftskiftet nu også holder på den her rent prismæssigt forholdsvis billige M-hætte. Indtil videre er jeg positivt overrasket. Også fordi der kom fjernbetjening med. Den havde jeg ikke set komme. Jeg har alle testen ved at montere ca. 30 cm rør, så der er altså en lille belastning på. I alle de værdier, jeg har målt, har jeg rundet ned, og jeg har så målt med en Testo 440, har jeg målt lufthastigheden forskellige steder i kanalen, og så har jeg rundet ned. Og så jeg har simpelthen bare stået og tændt for den. Så har jeg kørt med to prober. Dels den store probe her. Og målt lufthastigheden. Og dels har jeg også målt med den lille probe her. Resultatet blev, lad mig lige slukke den, at når den kører, så har den fire trin. Og på trin 1 giver den et luftskifte på 297. På trin 2, 386 kubikmeter i timen, trin 3, 535 kubikmeter i timen, og trin 4, 891 kubikmeter i timen. Og det er faktisk mere end de lover. Så det er test med næsten ubelastet. Det næste, jeg nu vil gøre, er, at jeg vil prøve at montere den her eksterne enhed, så jeg vil lige prøve at fjerne motoren fra enheden, og så kører jeg en test, og til sidst, så vil jeg prøve at køre en test af M-hætten, når jeg har fået den monteret. Men indtil videre, en positiv overraskelse til en ganske fornuftig pris.